Hej og velkommen til Ybvad! Denne gang kigger vi på de bedste klip fra ugens reality-programmer. De første kommer her med Nick fra Dagens Mand. Min navn er Nick. Jeg elsker at køre stærkt i kværn og mærke vinden i håret. Det er godt, Thomas. Hallo! Hold mund, der skal være ro herinde. Hvad siger du, Jeppe? Kirkeborg blot 3. Ja, det er meget simpelt, ikke også? Du skal bare sætte nogle tal ind. Forstår du det? Ja. Okay, ro i klassen. Læg jeres blyanter. Hej, Lisa. Er der nogen, der har set mine nøgler? Nej. Lisa, jeg er lige i gang med at fortælle en joke. Er du sød at gå? Okay, jeg hørte den bedste joke her forleden. Hvad farve er en postkasse indenfra? En gud. Infrarød. Ah! I min fritid elsker jeg at lave formler og løse ligninger. Og min yndlingsformel, det er selvfølgelig A-anden plus B-anden lige med C-anden. Og vi ved jo alle sammen, hvem der lavede den, eller fandt på den. Det var Pythagoras, det når man stikker med kværn og punkteret. Så skulle du til en bad boy med tattoo og egen kværn, så skulle du på date med mig. Ja, det er godt, Nick. Du gjorde det i hvert fald bedre end Sydney lige. Nå, det næste klip det kommer fra For Lækker til Loft, hvor den heteroseksuelle skolelærer Peter har besluttet sig for at prøve noget nyt. Og derfor så har han så taget på en homodate, og lad os se hvordan det gik. Nå, men fortæl noget om dig selv. Jo, jeg hedder Koldberg. Kommer fra Brabrand. Jeg er 18 år. Da han sagde sin alder til mig, så blev jeg totalt overrasket. Han er alt for gammel til mig. Da jeg boede i Sønderjylland, der havde jeg bare verdens sødeste hund. Hold nu op med det ævl og kævle. Gå ned og fyld min vandflaske op, okay? Alt for dig. Hold nu kæft. Jeg blev simpelthen nødt til at sende ham ned for at fylde min vandflaske. Han var simpelthen for klam at se på. Hej honey. Jeg har taget dig vand med til dig. Værsgo. Hvad fanden er der for noget revpis, du har købt til mig, hva? Det er fandme en ommer. Jeg gider ikke der pis mere. Nu går jeg fandme hjem og bruger min omsorgsdag. Vel. Hans skulder sidder alt for højt op. Det er utiltrækkende. Ej, vent! Nå, det var en interessant date. Skal vi ikke lige se klippet en gang til, hvor Peter han spytter sin date i hovedet? Værsgo. Ja, det ser ud som om Peter har fundet sin store kærlighed. Lad os gå videre til det næste klip med Sten og Susan fra Singleliv. Og det kommer her. Ja, jeg var lidt af en kendis. Jeg har været med i Lykke og Større og senere Borgen. Det er også derfor, jeg sidder i Aarhus Byråd. Ej, er det rigtigt? Ej, fedt, så har vi noget til fælles. Jeg har engang været til audition på Bamse og Kylling. Det lyder spændende, Susan. Nå, Sten, fortæl lidt mere om byrådet. Jamen, det var mig og min kone, der sidder ude i søften. Så siger min kone, hey, skulle du ikke ind i Aarhus Byråd? Så siger jeg, jo, det tror jeg da. Og så sagde min kone, så snakkede med Nikolaj Vammer om det. Hej, Sten, Susan, har I set mine nøgler? Jeg kan da lige kigge herover, Lise herovre. Kunne det være en af dem herovre? Det tror jeg desværre ikke. Da Sten her sagde, at han var med i byrådet, der blev bare så glad. Altså bare sådan helt vildt og glad. Nå, det her vist ikke er en ø. Det må I undskylde. Ej, Sten, du skal lige høre en joke, ikke? Der var 2 blondiner, de gik over en bro, og så faldt den ene i vandet. Og så sagde den anden, godt min far ikke er bager. Ja, det var meget sjovt, Susan. Morsom, Susan, ja. Jeg kan godt lide en dame, der er historisk og kristen beriget. Nå, Susan, jeg ser, du har taget objekt med, som ligger samme navn som mig, hvis du forstår. Ja, det er en sten. Kan du skætte, hvad der er for? Er det en granit?
se den her scene, den var så fantastisk og sej, mest sjældent. Jeg faldt ligesom nede på stranden en gang. Den er sådan et aftryk fra istiden, fra sådan nogle søpindsvin. Prøv lige at se de her plamager, det er sådan, der er sådan lidt hvide, og så er der sådan lidt brun på det, og så... Den historie, Susan fortalte om Sten, gjorde mig simpelthen så tændt. Nå, hallo Susan. Ej, prøv at nu så stoppe det der. Det er altså Susan, hallo. Altså, prøv at, det er bare acceptabelt. Altså, alle mine elever, de har også hallo Susan. Det, altså, man siger Susan, hallo. Sådan hallo. Nå, der er nogen, der vil snakke med The Rock. Ja. Nå, det er Thor, Loa, nej, der ringer. Nå, jeg nåede den ikke. Nå, men Susan, det har været en fornøjelse at møde dig. Men kom nu, Susan, vi skal da sige farvel på den rigtige måde. Susan, ja, tak for det. Ej, han var slet ikke min type, og så det der med at give hånd, der var alt for klam. Altså, ej, no go. Altså, Susan, hun virkede meget interesseret i mig. Og jeg tænker, at der godt kunne blive en date nummer 2. Du skal nok ikke regne med en date nummer 2, Sten, men fortsæt endelig jagten efter den perfekte kvinde. Og det sidste klip, jeg vil vise for i aften, er, hvor jeg er taget ud i byen og lavet en lille voxpop om Anne Halby. Og skal vi ikke se, hvordan det gik? Vil du helst have et spyd i leveren eller en time Halby? Et spyd i leveren. Hvad er det bedste og det dårligste ved Anne Halby? Det bedste er nok, at hun er rigtig god til det, hun laver. Det dårligste er nok, at hun er rigtig god til at smide folk ud, når de ikke har lavet deres lektier. Men det er selvfølgelig også godt. Nej. Hvad synes du om Anne Halby? Anne Halby? Ja? Hun er okay. Hun kan godt være lidt strid i længden. Er der noget, du gerne vil sige til hende? Ja, jeg har glemt at lave lektier. Hvad synes du om Anne Halby? Hun er en rigtig god lærer, den bedste lærer. Jeg har været rigtig glad for hende i så lang tid. Hvad synes du om Anne Halby? Anne Halby? Ja? She's very nice. She taught me much. I really like her. She's big booty. Hej, hvad synes du om Anne Halby? Anne Halby? Ja? Det kunne jeg sætte mig godt kak. Det er helt sikkert. Tak for i aften alle sammen. Ha' en rigtig god sidste skoledag. Giv en gas for helvede!